User joined your channel. User joined your channel. Hi guys. Hello Richard. Hi Tim. So is the server working? Yeah. Well, I mean, I've got the map up. Yeah. And remember, you have the option for an ICAO map. If you want, just right click and choose it. Oh. Oh, nice. So, do we have to avoid airspace? No. It's more a gimmick. Okay. But you don't need to see the hills in Denmark. Right. User joined your channel. Good afternoon. Good afternoon, Chris. Hello, Chris. Hello, Chris. Har du lyst til at flyve med på Sjælland en tur, Chris? Ja, yeah, jeg blev sådan lidt inspireret af din lille update på Facebook. Ja, det blev lidt sent, men jeg tror, jeg vil gøre det samme næste uge, og så i lidt bedre tid annoncere det. Ja, det lyder da som en god plan. Så vi kommer rundt til alle svæveflyvepladserne på Sjælland. Ja, stort set. Sådan der, vi kommer lige lidt langt væk fra 3F, men ellers så har du da helt ret. Ja. Jeg synes, det er en spændende idé at futte lidt rundt og se til de forskellige steder. Ja, helt sikkert. Ja, god aften. Kan I høre, hvad jeg siger? Ja, Ole. Fint. Dejligt. Godt. Fint er at blive røvet med lyd. Det virker upåklageligt. Ja, godt. Tim, hvad var det, du sagde med et kort? Hvis du højreklikker inde i flightplaneren, midt på kortet. Åh, ja, fint nu. Så kan du vælge maps. Ja, sådan der.
Er det noget siden, I har hørt noget til Claus Wang, ikke? Ja, det er ved at være lidt tiden, men det er vel nok en måned. Han er vel ikke blevet syg? Nej, han har jo ikke været helt rask længe, jo, kan man sige. Men jeg håber da ikke, han er blevet mere syg, end har været. Nej. Tricky, jeg satte på Ridgelift denne gangen. Ja, good luck. Hold op, vi får Eagle med, hva'? Okay. Can't be too much wind. The turbines are not moving. No, they are produced in China. Right. Fantastisk gode framerates, der er her, Chris. Ja. Selvom der er mange bygninger med. Ja, men det er efter, at vi lavede det på en helt anden måde, end vi gjorde første gang i 4'eren. Ja. Og det har nu aldrig været det store problem med Kongsted, men Arnborg, den har hængt i bremsen lidt ind imellem. Ja. Vi skal bare passe på med de der åndssvage træer, der ikke er grantræer. Ja. Det tager altså meget power. Der er blevet erstattet rigtig mange steder. Ja. Med noget normalt. Thank you.
Men det er også dejligt at se, at den der lille smule kopier, der er, det også er her i tingene. Det synes jeg, det er rigtig dejligt. Ja, det er det. I released too early, too confident. Yeah. Og super med alle de ekstra bygninger, der er som naboer. Ja, lige præcis. Det ser rigtig godt ud, Chris. Ja. Mod øst er der en boble. Det lyder godt. Åh, den flyver dejligt som en ventus her. Ja, det overvejer jeg også at tage sådan en. Det bliver sådan en lille fæsle i den her, Ole. Hvad siger du, Chris? Der er vist ikke meget krudt i den her. Næh. Yeah. Jo, den kommer her. Jeg tror lige, man skal bare lige finde den. Den jeg fik den lige til de her lande her. Ja. Den er en lille smule øst for os, tror jeg. Ja. Eller så er den møg snæver. Det
Det tror jeg. Ja. Jeg kører venstre rundt. Ja, jeg skulle bare lige centrere. Jeg skal nok på den anden vej. Jeg tror, den er døende. Ja. Jeg kan i hvert fald ikke få mere end en ud af det. Jamen, jeg har to. Okay. Nej, lidt over halvanden i snit. Hvis jeg flytter mig, så tager jeg den. Ja, det er det. Jeg vil lige se, om jeg kan finde noget, der er lidt bedre. Yes. Det kan selvfølgelig også godt være, at det bare er sådan noget 2 meter vejr hele dagen. Jeg har faktisk 2 ind. Ja. Søren Bo, er du ved at lande igen? Jeg havde glemt min tispose. Åh, for helvede. Den er bedre herhen, Ove. Okay. Tæt på 2,5 i snit. Det er flot. Nu skal jeg lige se, hvor du er. Vi er syd for dig. Okay. Rene svæbflyver, den er sådan en OK-reklame på ringen. Okay. Thank you.
fanden skete der, Tim? Døde den bare lige? Det ved jeg ikke rigtigt. Der kommer en ny lige syd for. Ja. Joined your channel. God aften. God aften, Finn. God aften, Finn. Ja, god aften. God aften. Kan du nå ind, Finn? Så nok. Ja. Der er ikke mere tid i hvert fald, så du skal nok ikke vente for længe i lobbyen. Jamen, jeg er på vej ind. Okay. Nej, man kan jo ikke sige, at termikken det er sådan noget skrald og bange i hvert fald. Nej, det var nu heller ikke meningen med opgaven. Nej, nej. Men sådan rimelig sådan dansk normal. Ja, ja, det er fint. Thank you.
ligesom overvældende mange gange. Ej. Men nu er det også lidt... lidt sent, jeg fik den annonceret, og det er jo godt være, at jeg skal lægge den ind i Condor Club, som Adam foreslår, selvom det ikke er konkurrence. Jamen, der kører også en anden konkurrence, der er træningsskade i dag. Okay. Det er i den nye Provence 18 her. Nå, så det er nok derfor. Nå ja. Det vil jeg tro. Vi skal ned og vente i en klub først, Bo. Det er hyggeligt. Ja. Har I fået klirret med årspillet? Ja. Alt ok. Godt. Alle områderne er åbent til 6.000 fod. Sådan. Den var da egentlig ikke så dum, den her, Tim. Nej. Fin højde til at komme ind og få lavet den start her. Det må man sige ja til. Var det jo et forbudt at flyve skyer? Ja. Ja, okay. Et point i sekundet. Ja, det er jo. Jeg har en framerate på 130. Ja, det er fornemt. How do you see the framerate? Shift and D. Okay. In the upper left corner. Yeah, I see it 69. Yeah, very good. But it every now and again it gets stuck for about a second. Doesn't happen very often, but now and then. Yeah, it's because it's loading new textures for the next tile. Some small hiccups. Right.
Anybody starting yet? Yeah, I'm about to. Okay. And the max attitude for starting it is 1,500. I thought it was 1,700. Okay, 1,500. Let's try not to rip the wings off. Five thousand feet. God tur. Tak. God tur, Ole. Ja, tak, tak. Good luck, Richard. Thank you. I muffed the start. I was too low. Practice makes perfect, I guess. Yeah. God tur, Chris.
God tur, Tim. Tak. Vi var aldrig gået i den rigtige verden, så vi fløj lige gennem Roskilde kontrolzone. Ja. Mange tak. Tak. Så har vi jo balladen. Måske. Ja, jeg startede uden at rive vingerne af. Helt imponerende. Det er godt fint. Ja, du kan nå det endnu, Finn. Ja, nu er jeg startet.
ny sky her, Bo, der giver omkring 3. Vi er på vej. Vi vil jo gerne ankomme til Kongsted med anstand. Helt sikkert. Jeg skal ikke risikere at lande ud på Kongsted. Det kunne godt være lidt spooky dernede. Jeg er sikker på, at Bo han giver en kop kaffe, hvis han er på pladsen. 100. Men jeg har hørt, at han er ude at flyve opgave, så det tror jeg ikke, han er. Jamen, bæren laver kaffe. Man kan vel lokke ham til at flyve i forvejen og lande og sætte kaffen over, så kan vi jo komme. Bæren har sat kaffe over. Den er halv to, så det har han sat kaffe over. Han er ved at bage spander over. Ja, så er det sgu lige før, vi skal lukke bremsen ud for at komme ned der. Det var en god idé, Finn. Nu er sådan en time, det er ikke sjældent alle mine idéer, de bliver til virkelighed. Ja. Der er gode bobler ind i mønnen, kan jeg se. Jeg har lige haft en træer her. Ja, det har jeg også. Vi er faktisk 3-3 ind i mønnen. I snit. Han har fået en rigtig god idé. Det ser sådan ud, ja. Godt 3,5. Ja, den er sgu meget afgørende, den der, jeg tror, du kløjer stærkt derhen. Der er langt endnu. Det er der. Men tit plejer også at gøre det godt til sidst. Ja, nu har jeg jo prøvet sådan en ventus her. Jeg må indrømme, når jeg kigger på polaren, så er Dianaen altså bedre. Omkring de 200. Ja.
gengæld så er den rigtig dejlig at flyve i ventusen her. Ej, hvor sjovt. Jeg kan se, at vores Falke, den laver touch and goes på bane 09 af Roskilde. De der Antares der, de ligger altså også godt fra land. Det er helt sikkert. Jeg håber, man kan slå sådan en Taris på handicap. Ja, det tror jeg. Thank you.
skal lige have fanget den. Er du pind? Nej, jeg har ikke rigtig nu. Nej. Så kan jeg sige tak i lige måde. Jo. Jamen. Det ser skisme godt ud dernede. Ja. Man har mange siloer og andet forskellige godt folk. Ja, absolut da. Det er vel også nogle af de billeder, jeg har leveret, der har hjulpet lidt på det? Nå, en anelse af det. Det er vist stort set kun selve klubhuset. Nej, det kan jeg sgu ikke huske, Bo. Det er jo også hangarerne. Ja. Men jamen, der skal... Jeg selv nede og fotografere den, hvor Claus han står i porten. Ja, men ikke den lange hangar. Nej, det er det ikke. Og så skal der fotograferes over, vi skal have fotograferet...
huset på vej ned til klubhuset. Det ser helt forkert ud. Og så skal vi have fotograferet, når vi har lavet et klubhus. Jo, jo. Og du nu siger vi, Bo, så er det sådan, at vi bor i Jylland. Jamen, I kommer bare og skruer noget i. Du må lige ud med kameraet en dag. Ja. Maskine, jeg synes, billedet begynder at fryse. Ja, nu er det frosset. Ja, prøv lige at vente. Ligger du lige bagved? Kan du se mig? Ja, jeg kan godt se dig. Okay. Og du har ikke lange penge. Så det jeg holder stille. Jeg holder stille. Oppe i højre hjørne, der har du en mand, der står med sådan en vejarbejderskilt, eller hvordan er det? Nej, nej. Og så er han ved at hente scenery. Jeg er bange for, at den er ved at opdatere noget i baggrunden. Åh ja, det kan være. Så er den lang tid om det på harddisken. Ja. Nå, men teknikken er der kraftigere end lejenhed, eller hvad? Det ved jeg ikke, er det det? Jamen, jeg synes, der er 3-3,5 nogle steder. Ja, hvis du er heldig. Den er helt skør. Jeg smutter, og jeg hopper af, så må I have en god tur. Jo tak, det var en skam, Ole. Dalby. Den er bedre her hele tiden. Tror jeg. Ja, det kan godt være. 3-2. Vi skal lige have en chance her. Ja. Tre fire har jeg i snit. Lykke på. Tak.
very nice here, Richard. It's narrow. The countryside? Oh, you mean the thermal? Yeah, the thermal. Yeah, I have one now. It's not so strong though, I think it's... It's 3.5 here. It seemed to be a dry thermal, Richard. Yeah. Yeah, it was. If you can aim right below me, and you need a high angle of bank. Okay. It's 3.6 now. It's not very really. Yeah, that where you are, that cloud is looking rather ragged now. Yeah, the cloud ahead is dying, decaying. The one I was in probably was just starting. We'll see, I'm quite low, so whether or not I can get that one. I think you can, because it's new. And it's Denmark. Everybody is lucky in Denmark. Du fløj lige forbi, Bo. Næ. Du fik den, det var godt. Pika 4? Ja. Chinatown 4, Richard. Peking. Tim, jeg synes, det er en rigtig god idé, at du tager det med. En gang til, Chris. Nå, jeg er i forhold til nytårsaften. Ja. Ja, det lyder godt. Ja. Men skriv, hvis der er andet, jeg skal have med. Ja, jeg har ikke lige fået aftalt med Anders og Bente endnu, men... Nej. Tradition, tro, er det ikke sådan, det hedder? Jo. Det er ikke noget, man er mere end to gange, så er det en tradition. Nå, jeg tror faktisk, vi er oppe på fem gange efterhånden. Ja. Yeah. How's it going, Richard? No, I think I was too low for it. I think it's... There's a better developed cloud over here. This may be a mistake.
Jeg er lidt tæt på, Finn. Men det er vist min skyld. Okay, jeg har ikke lige set dig. Nej, men det har med MF der, der ligger også og føler rundt med. Du kom ind under mig. Så længe det suser, så er det jo ikke så galt. Jeg bare lige ikke siger klinke klanke. Det er det. Ja. Guess I got rid of him. Are you getting up, Adam? Yep. Just about. I'm averaging 3 now. What? 2.5. Om vi nærmer os jo halvvejs efterhånden. Ja. Sjælland er jo bare en lille ø. Ja. Man skal ikke ride ret lang tid, før så rider man rundt i vand. Der er der en børnesang en gang, der hed noget med. Men hvorfor går vi ikke bare lige ind og vender her til venstre, og så bare flyver hjem? Ja, så flyver du fucking hjem i jyder.
giver 3 her, Bo. Hernede, hvor jeg befinder mig. Lige øst for Slag Lille der, der står der også et par rigtig gode bokser. Der er nogen, der har behov for det. Jo, tak. Hvad højde har du der, Bo? Jeg er 1000. Det er jo ikke så galt. Det kunne være meget værre. Det kunne være meget, meget. Pind, han ræb så meget. Så. Han er den, der flyver allerhurtigt lige i øjeblikket. Ja. Han har jo været, han gider ikke turisme længere. Nu er det fremover i sig. Ja. Vi er jo på Sjælland, så skal kun så komme rundt her. Kan det jo ikke tage regn med de sjællænder her? Nej, men alle lederne, det er jyder, har jeg hørt. Ja, det står i Jyllandsposten, ikke? Nej, du er i Politiken. Så det er nok rigtigt. Berlingen kan man ikke regne med. Har jeg også læst. Du siger selv til, når vi når grænsen for etnisk voksenmobning. Ja, ja, men det går fint for mig. Og hvor jeg er i landbrugsstand i Jylland, så har vi ikke noget, vi snakker om. Jo, det er. Oh, ellers så kan du få et par lektioner i Klinkeby skole. Ja. Altså, det er ikke mere jysk. Jeg synes eddermemme, den flyver hurtigt, det her Diana, når den skal rundt i... Ja. Den er ikke så nem at holde nede i fart. Hvad er det, vi skal vinde? Er det Kalundborg? Ja, Kalundborg, ja. Det kan godt være lidt spooky deroppe. I Vesten. Ja, ja. Hvad er der skyer foran, sagde det vel. Nå. Ikke gå helt ned.
Jamen, så er det jo Tissø, vi har derude, selvom den er blå. Ja. Men det er noget, de har gjort for turisternes skyld. Okay. Du slår godt nok langsomt i vorten, Chris. Ja, i gang med flyver jeg nok også for langsomt. Prøv på at lægge på omkring 110. Hvis den så stiger helt vildt meget, så trækker jeg lige lidt op. Nu er det været tæt på. Jeg hører. Er jeg? Nej, det er fandme mig, der ligger lige ved siden af hinanden. Hvad er der? 10-12 meters højt forskel. Nu er der i hvert fald ikke. Det er bare 5 servanter. Men den var ikke ringe, den her boble. Ja, det var ganske fint. Ja, når man ikke kunne finde anden. På 2-4 kilometer mærket står der 3,5 meter. To til fire fra Kalundborg. Thank you.
Og vi skal åbenbart tilbage til Slagelse på et tidspunkt, kan jeg se. Ja, åbent. Men ikke et god boble, så er det slutkød. Hvis man tager den helt nedefra. Ja. Det var lidt en skam, du ikke kunne komme med til, eller I ikke kunne komme med til, hvad hedder det, John Akkerholm og Elisabeth. Det var faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Ja, det var jeg træt af. Ja. Ja, men altså sygdom og børn og hvad der nu ellers er, det er jo hvad der kan ske. Ja, hvor mange var I, Chris? Jamen, vi var desværre kun 5, men det var altså rigtig hyggeligt. Ja. Jeg må indrømme, jeg kunne ikke lige overskue det, fordi jeg skulle besøge min fars kone og have gjort lidt op i boet der, så ja, om søndagen. Ja, ja. Men altså, det er jo forståeligt nok alt sammen. Altså, ja, du havde jo meldt afbud i meget god tid. Det var altså, det var jo fint nok. De fik 2 afbud samme form i dag. Det var jo sådan. Det var lidt øvrigt. Ja. Men altså, sygdom, det er jo ikke nemt. Nej. Og vi var lidt sent på, så dengang jeg ringede, da vi var på vej, så sagde John også dengang, at vi kom for satan. Jeg havde slået hovedet ned i maven på dig, hvis du havde meldt afbud. Det kan jeg godt forstå, når de stiller så meget på benene på det. Ja. Find, hvorfor er husene hernede hvide? De er alle sammen totalt hvide her ved mig. Det er vi også her ved mig, der. Der mangler der nogle filer. Ja. Så ved vi det. Hvad siger du? Ja, så ved vi det. Kalundborg, der er et eller andet, der er galt. Ja. Det er garanteret nogle stier, der går galt. Der. Hvor er det? Ja, det er det nok. Ja, men det er jo ligesom hangarvinduet og... Og hvad fanden er det?
og værkstedsvinduer. Jeg skal ikke huske, hvad det er. Men der er to, der er bygget rundt på i Kongsted. Jo, jo. Jamen, det er så ikke stier, der er galt der. Nej, det er placering. Ja. Jo, men det er rigtigt. Det er selvfølgelig irriterende også. Men det vigtigste i den der sammenhæng, det er, at dem, der ikke lige ved, de lægger ikke mærke til det. Nej, det gør de ikke. Bestemt ikke. Overhovedet ikke. Og det er jo brugbart. Ja. Men jeg er heller ikke sur eller noget, altså. Nå. Ja, det kan jeg godt se. Det ser lidt blegt ud omkring Kalundborg her. Tillykke i øvrigt. Nu er du kommet godt efter igen, Tim. Ja, men jeg er begyndt at flyve lidt hurtigere. Jeg tror, jeg fløj for langsomt i starten. Ja, det gjorde jeg i hvert fald også. Alt for langsomt. Men det kan være, det er det forkerte tidspunkt, jeg er begyndt at flyve stærkt på. Måske. Kæft, de synker lige her. Ja, der er nogle store synkeområder. Har vi jo brug. Halløjsa. Det er en god idé at tage noget højde, inden du går ud og venter, fordi der er altså bare langt imellem ud og hjem. Der. Ja, lige nu? Ja.
Lykke på. Tak. Det ser godt ud, det der fint. Jo, jo. Du har nærmest slut lidt nu. Nej, ikke helt. Nå, men det må være tæt på. Klokken er 200 meter. Ja. Der har du slut lidt. Det var bare at trække op hjem. Hjemad. Det er også planen. Der er ingen tvivl om, hvem der bliver nummer 1 i hvert fald.
Nej, det er vist Finn og Christian, der står imellem. Nej, det gør Finn. Ja, på grund af handicap nok, ja. Ja, ja. Men de har også næsten samme speed, så selv speed vil ikke engang kunne gøre det. Ja, tillykke, Finn. Ja, tak. Ja, tillykke. Tillykke. Det der store drivhus, det ser sgu da ganske udmærket ud efter, at de justerede farverne dernede lidt. Det ser rigtig fint ud. Det eneste det er, at det flimmer en lille smule, men det tror jeg ikke, du kan undgå. Ah, det er møg lidt. Der hvor det flimmer, det er alt det hegn, du har fået sat op. Ja, det flimmer. Det er fordi, det er så småt. Ja. Det var også en skyld idé, han havde det over i Slagline. Jamen, han snakkede om, at han ville vende tilbage med en masse ting, og så havde vi hørt alle skidt fra ham. Ja, i. Hvem er det? Hvad fanden var han hed? Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Claus et eller andet, var det ikke sådan? Nej, jeg kan ikke huske. Claus eller Jakob eller sådan noget? Ja. Hvis det havde været Jakob, så ville det godt være, at der var lidt om snakken. Han har også lavet de der punk-film og sådan noget.
Frank, er han med her? Hvem siger du? M. Frank. Nej. Han flyver med den flag. Det kunne da godt være, at hun er med her på TeamSpeak. Nå, ja, åbenbart det. Det er ret imponerende, at man har 1000 meter og 35 km hjem, og så med 200 km i timen, så hvis jeg fløj lige et billede, 1000 meter, så er jeg måske nået halvdelen af distancen. Ja. Ja. Med 130 km i timen. Han er medlem oppe i Aviator. Hvorhenne? Aviator. Nå, okay. Kan det sige at blive medlem af Condor også? Ja.
Congrats, Richard. Tak. All I need now is a clown. Yeah. Not many of those in Kalundborg. Nope. Du har 3,5 minutter i forhold til Kara. Jamen, jeg tror, jeg får den hurtige hastighed den gang. Ja, ja, så er det ingen problemer. Nå, nej. Jeg flyver 210 her. Ja. Han er 12 km foran mig, så det tror jeg nok, jeg vil. Ja. Men jeg kører 22 lige i øjeblikket. Jeg har 3,14 hjem. Det er jo lige det, du skal bruge. Så bliver det Finn, Tim og mig, og så... jeg kan nok ikke slå ham, Kara, der på plan handicap. Ja, det er lidt svært at finde ind til de vejledninger der. Jeg synes også, jeg har lagt mærke til hjemmesiden, der virker vejledningen, ikke? Eller også er den for gammel. Nåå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 åooooh I forhold til TeamSpeak. Den vejledning, den er faktisk blevet flyttet. Det skal vi lige have lavet om igen. Jamen, vi var inde og kigge på det der for nogle hverdage siden.
kom bare aldrig længere med det. Nej. Hvad formand? Hvad med generalforsamling? Ja, det er lidt et hængeparti. Hvad snakker vi om af indkaldelsestid? Jeg kan sgu ikke huske, hvad fristen er. Jeg mener, det er 3 uger, men jeg kan ikke huske det. Jamen, så skal det blive først i det nye år. Ja. Hvis I har nogle punkter til dagsordenen, så skriv. Tillykke, Finn. Ja, tak. Det er godt flot. Det er det. Otte sekunder. Du får den. Jamen, det var alt, så ringe. Det var faktisk rigtig flot. Tøs, man er langt nede efterhånden. Ja. Så var det sgu lige sådan en dømme græntræer nede. Finn! Ja, ja. Hi guys, good evening. Hi Christian, congrats. Yeah, thanks. All close together. Yeah. All the incidents. Yes. Yeah, to Lou, Chris. Lige måde. A lot of luck.
just after turn point 2, when I needed a cloud, there was just one developing. Yeah. I was really lucky. I was down to 400 meters after the turn point, but I just managed to scratch. Wow. Oh, that's pretty cool. I've now managed to get up to 1,000. Yeah, you were quite fast on the first leg. Turn point one. Yeah, but then my lack of thermaling technique begins to tell. Oh, I think I made a bad mistake actually. Instead of going upwind, I went downwind from the track. That was a mistake. Yeah. But I think the one thermal we almost reached together just before turn point one, that was really a good one. Yeah, but I think I sort of lost it before the top. Okay. So I have a ways to go to improve my technique. Ser nu brandgodt ud i de der bygninger også her. Ja, det gør det. Jeg kigger lige på det. Here we see Tim's priorities. He parked just in front of the grill. Yeah. and it's a Weber grill. Yes. Yeah. It looks like a Weber. Yeah, could be. Quite interesting. You see the reflection of the guy who took the photo in the windows. Yeah. Yep. Hold da fast, jeg ligger helt nede som nummer 197 ind på Conduct Club. Ej, men du har heller ikke fløjet så meget fint. Du har lavet landskab for pokker. Ja, jeg har godt nok ikke fløjet ret meget i år. Ja, de sidste halvanden måned her, der er jeg stort set ikke fløjet. Men det var en hyggelig lille tur i det sjællandske. Sidst jeg ude at flyve, det var 5. november. Ja. Og det var også i Danmark. Så tror jeg, det er samtidig med mig. Det var præcis samme dag, så det er næsten en måned siden. Nå, men det er vel at sige, mange tak for i aften. Ja, det vil jeg også gøre. Selv tak, Chris og Finn. Ja, vi snakkes ved. Det gør vi. Hej. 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 User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.
Finn flew quite low all the time, I thought. Finn and Chris, I think. Yeah. I didn't dare to go too deep, because I didn't know where, at what height the terminals start. No. But I think if you were able to catch a new thermal, then yep, it would go right almost down to the ground. Ah, okay. So the old ones are starting a little bit higher then. Yeah, maybe. It's hard to say. Yeah. You need thermal helpers to see it, but yep, normally in Denmark the thermals go quite low. Ah, yeah. It would be really, really good to have a little bit more information about how they modeled the thermals. But I guess that the thermal helpers actually would. Yeah, show you a good deal. You could probably train with the thermal helpers. That's probably a good idea. Under different conditions. Yeah. But I thought the thermal helpers have this red dots coming up and the yellow ones, and I always thought the red one is the core and then the yellow ones are around. But often you have better Dijkrate, you go up faster when you turn. Even more in the yellow ones, so not yeah, that. But I think that's often in connection with the mountains, right? No, it's in the flatlands too. Like when okay, I took you as a ghost and then turned on the thermal helpers, so it was the best way going up, and then we a lot of times we didn't center the red one. Often we are more on the yellow side. Okay, so it's like a secondary kernel. Yeah, I don't know what. Or core. Yeah, most of the times you have it in your center of the circle, but often you have one red one and three, four yellow ones, and then the yellow ones are better. Yeah, I haven't been using thermal helpers very much, but I think it's a good way to visualize, especially in mountains where the yes, climb is. Yeah, I trained that sometimes, especially with these, I don't know what they're supposed to be, but the green ones that go up the ridge, follow yeah, the contour and then go up, because I always lose those. Yeah, it seems like those thermals climbing up the hills, you need to go a little bit downwind once in a while. Yes, yes. Because they are quite vertical. Yeah. And then, as soon as they reach the crest of the ridge, then they go up steeper. Yeah. And then it's game over if you're not high enough. Yeah, yeah. So, yeah, it's nice to have this visual image inside your head while you are flying without thermal helpers. Yes, yes, definitely, yeah.
So, Christian, explain your livery. Yeah, that's zoom in. It's the yellow R, you see. Yeah. It's my father. He had a building company with his brother in the third generation, and I told that I was a civil engineer too, but I'm not that type of guy who could lead a building construction company. So I said no, thanks. I don't wanna go on. But the times were very bad for construction back then, and they shut the business down. But that yellow tag was our company logo. Oh, it's very nice. I like the geometry. Yes, my mother developed it. She is an artist. Yeah, and a mathematician. And what? She's also doing math, I see. Yeah, that was you mean because of the geometric symbols. Yeah. That was just because it's a building company and like little bricks for kids or something like that. That's why it's great. And the rainbow head is just my wife loves rainbows, and we have such a hand on our little car. Ah, so okay, it's yeah. A nice color touch on the plane. Yeah. Dirty fingers on your plane? Yes. And then the German flag, of course, and your name? Yeah, that's. I don't know, but I think you don't see it, and I put a name tag on his head too. No, but, I don't think I can see it. No. I can try. Yeah, but I think the pilot you see, as you said, you see your pilot then. Yeah, it's the default pilot. Yeah. What I haven't figured out is to if I scale those symbols down, they become they are not sharp anymore. I think it's because there are no vector graphics. Yeah, that's a little bit. Yeah, if you look close. Tillege Bo. Tak. Yeah, herzlichen Glückwunsch. You sneaked in. We didn't realize. Well, I'm still 4 minutes from the third turn point. Yeah. It'll take me another 20 minutes to finish, I think. Yeah, no problem. I'll just leave the server open for you, Richard. Thanks. Yeah, okay, then I say good night. Got to get up early tomorrow again. Yeah, like me too. Yeah, and Richard. Very good luck for you. Thanks very much. Some perfect thermals. Yeah. And then I think we see our speakers tomorrow then. Yeah. I think so. Okay. Yeah. Bye bye, guys. Yeah. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
User disconnected from your channel. Yes, Bo and Richard. I will attempt my bet as well. Hi, Tim. Hello. Have a nice night. Yeah, you too. And good flight home. Thanks very much. Så godt. Ja, tak. I lige måde, gode ven. Ja, drøm sæt. I lige måde. Disconnected.